Vi ser, hvor lang tid han holder. Og man kan komme hele vejen ned. Så er bare ind til Henning Stollerov i dag, der kommer. Nå. Han har i hvert fald overlevet en halv bane. Ja. Det klarede han godt. Men han tager ikke gået på midten, hva'? Nej, det vil jeg sgu heller ikke turde. Der er lagt ind til kanten igen, for først når kommer derud. Jeg tror, at hvis jeg skulle være ud, så ville jeg være uden skøjter, og så klare ud til kanten. Friløbet, vi nu ser her, stille og roligt. Vi skal sige nogen, der er her på det før. Og så går vi ind af, og så lader vi op til en... Selina! Det er ikke kendt på med. Eller også er det, fordi han prøver at komme ud så hurtigt som muligt. Der er en, der kan noget der. Ja, der prøver jeg før. Men i princippet, så burde vi jo også have mindst, når vi tænker på, hvor mange vi er, så burde vi have mindst en ishockeyspiller i gruppen.